Ej, okay. Ja. Det er simpelthen okay, sådan noget. Lastativ. Det ligner, det skulle have. Det skulle lige heroppe. Et drag. Og en pistol. Okay, det var... Shit. Prøv at tænke, hvis det er den pistol, vi har fundet. Ja. Det kunne sagtens være. Vi ringer der til politiet. Lige nu. Hvor mobilen. Der står telefonnummer. 112. Ja, dag, jeg hedder Mikkel, og jeg er ude på Bredvald. Jeg har hørt, der har været en drabsag, og der skulle gerne være en pistol involveret, som vi måske har fundet. Vi har i hvert fald fundet en, der er ude og spille fodbold. Ja. Ja, skal vi komme ned med den? Okay. Hej. Hej. Vi har hørt og set nogle vidner, der har sagt, at du har skudt en person. Er det rigtigt? Ja. Er det rigtigt nok? Jeg kender mig skyldig. Så. Okay. Men det var jo ikke så godt. Ja. Og hvordan opfatter du så situationen? Ja. Det var hårde tider. Jeg var på misbrug. Kunne ikke rigtig gøre noget. Nej. Så en dag så besluttede jeg mig for at gå ud og gøre et eller andet. Så selvfølgelig jeg er skuffet over, at det skulle gå ud over en anden person. Okay. Ja. Men vi har jo også fundet denne pistol i en hæk. Er det den, du har skudt med? Må jeg sige. Har jeg fundet nogle bemærkninger, at det var mig der? Ja, vi har taget nogle fingeraftryk, og de siger, at det er dig. Det er din pistol. Okay. Eller straffen lød på. Straffen lød på 7 år i fængsel.